Med minbyggesag.kk.dk får ansøgere et digitalt overblik over behandlingen af deres byggesag. Via minbyggesag.kk.dk kan de blandt andet se, hvornår der er forventet afgørelse i sagen, om sagsbehandlingen er gået i gang og hvad der sker i sagsbehandlingen, om kommunen mangler informationer for at kunne gå videre med sagen. Ansøgeren kan også nemt få overblik over information om selve byggeriet, sagens kontaktpersoner og andre vigtige data. Med minbyggesag.kk.dk får ansøgere større indblik i hele sagsprocessen. Både hvad sagsbehandlingen af en byggesag indeholder og hvor langt den enkelte ansøgers sag er i processen. Med minbyggesag.kk.dk kan ansøgerne få svar på mange spørgsmål, uden de behøver at kontakte kommunen. Og det giver sagsbehandleren mere tid til at behandle sager. Ansøgerne kan let komme på minbyggesag.kk.dk både på mobil, tablet og web. Minbyggesag.kk.dk skal sikre en bedre serviceoplevelse for ansøgerne gennem én indgang med information om netop deres byggesag, når de har tid.